Hej alle sammen. I dag der vil vi vise jer, hvordan man lægger brygger sammen. Og den bryg, vi skal lægge sammen, det er en fjerdedel plus 3/8. Og for at man kan lægge brygger sammen, så skal man have den samme nævner. Og det tager vi så, at det skal være 8. Så skal man have dem der ikke er 8, det skal man så have op til 8. Altså den nederste. Og så det 4, så skal vi bare gange det med 2. Og det bliver så 1 fjerdedel gange med 2 der og 2 der. Lige med 8 hernede og 2 der. Og så, ja, vi har lavet 8. Nu har vi 8 begge nævner, så vi siger, det der plus 3 åndedel. Og det bliver til, så skal man så lægge de der to sammen, de der nede, dem behøver man ikke pille ved. Det bliver 5 åndedel. Men tak for